Hvor er de går? Sideren side kører over sammen lige og tørre. Nu kommer Selma med op og blander sig. Det bliver hele vejen til målstregen. Wow! 14 år. Helt nummer 6 er den. Er skudt i gang. Og det er her i Helfer, Niklas Hyrts Andersen. Det er lige nu fra Ellen. Det er Mathias. Det er en fra Ikas. Kom så, Noah! Det er Benjamin Jensen. Sådan der. Lad os se, når de kommer rundt her. Det er lige nu Niklas, der har den. Det er næsten, der passer på. Det bliver spændende her i bilen. Så er Ulhammer, der presser på tredje plads. Vi kan ikke nå det. Jeg ved det ikke. Det bliver møj tæt blandt de unge drenge her. Som jeg ikke har kunne til at sige, der lugter lidt af mig. Og det gør de bare.